Abasho, ligger du i kurven i dag? Ja. Kan du bestemme mig noget? Okay. DeLuca played you, Raina. Let him right to it. Nå ja, det gider jeg ikke. Give it a strawberry to a hillbilly. I have a buyer who's willing to pay me 500 million euros for it. And Dudia would have never been able to get that bomb onto American soil. My buyer will have it in the middle of New York City and use it next week. So, if you haven't seen Phantom yet. So, what? Is he going to come with you, Spencer? I'm afraid so. Sorry, Rena. It's just quick that way. You understand? Explain it to me, DeLuca! Man må spille Martins. Den andre hos Martin nu. Ja. Flot nok. Basso han er ikke lige her nu. Ja, jeg har lige filmet ham Twitter. Jeg har ikke lyst til videre. Det blæser lidt her. Jeg køber det. Jeg skulle da streame længere, og jeg er blevet undrende. Jeg er så yngre, altså jeg er 6, det kan jeg godt huske. Så ja, man skal lave videoer, og jeg det er rigtigt, ja, det er rigtigt. Ja, men det er jo ikke på YouTube, så kan du da godt filme meget mere, fordi YouTube, jeg er inde på det lige nu, hvis du vil filme, tryk A, B, C, når det ligner det C, så skal det nok virke, det har jeg oplevet mange gange, men det virker jo ikke. Så trykker bare A, og så virker det pludselig. Få min tilbage på det. Jeg er slet ikke derhenne. En meget sygt selvfilm. Og det var det der meget skudt. Okay, så. Her er så Louise Martin. Ja, det er lidt rodet nu. Men nu har jeg tænkt. Det her er en hele garderobe. Du kan se det. Det er hans tøj, Martins tøj. Ja, det der. Det er mig, der har tegnet det. Det er bedst, det er bedst. Ja, jeg kan selv skrive nu, og jeg kan også bruge det. Det er kontoret. Der er iPad'er, alt muligt. Hvis du vil se det, det er min kalender. Dem der hænger der, det er min mor, min onkel og min Tobias, så det er mig. Det er meget lille. Så pas. Skal der blive lavet i videoen. Ja. Altså, hvis du kan se, altså. Hvis man skriver her, så er det bedst, der var så op igen. Morfar, jeg lægger den her video ud på YouTube. Ja. Det er æblejuice. Tror jeg ikke kan være mor, så vil jeg godt skabe det så svært. Så se om jeg skal med. Så tager jeg min sæbe i læben. Godt. Nu har jeg sådan en æblejuice, hvis jeg lige ligger der på bordet her. Gør det sådan noget, jeg kommer lige lidt. Ja, lige om lidt. Lige om lidt i videoen. Ja. Forvent med. Nu vil jeg bevæge. Den her åbnet den her. Så en æblejuice kan færdig, det går lidt tid, så tager jeg sådan noget her.
Jeg skal lige give min frustration ind det her. Det er altså frustration her. Den kan dog være. Det er altså min dynje. Den er selv så jeg skal så på den. Og den ægte rev der der. Alle de der dyr, de har morskyld overalt. Så er der sådan en genop her. Han har skudt en masse hjort. Og hvis du vil se noget, som jeg spiller, kender den film, så sig ja til TV2. Hey, der ligger det så Ronny, der døde. Det er næsten ikke se, ja. Men, hvis I kigger ud af vinduet, så se. Det er mormor nabo. Ja, nu kommer jeg igen herud. Det er bare været, man tisser på. Ja, så det mærker ud. Ja, det er kontoret igen. Men altså, ja. Det var bare. Bøtja. Hun er bøtja. Jeg bare træner ikke ud i kogen, det her med. Så nu er det mere. Hey, I skal ikke drikke det hele. Jeg vil også have noget. Det må du have det sidste. Du må have det sidste, Martin. Så fint. Jeg får den til min mor. Ja, jeg er herude. Det her, hvor vi har pakket. Alle de her ting har de været med på ferie. Der er masser af ting. De må få sønderbukser. Ja, det er så. Ja, så vi se det inde i. Så kom med mig. Ja. De har meget stor bagage, så de har været på ferie derinde. Skal I se det? Så skal I også se derinde. Har de været meget tæt, og nu har vi spist. Ja, det er haven, ja. Det er haven. Hele haven er lige her. Den er snart slut, I kan se en måge deroppe, der flyver. Der er en måge deroppe. Ja. Jeg kan næsten ikke se det, men jeg ser noget mere. Vil du da gøre til naboen igen, når min bukser? Så kommer bøn på hundemaden. Det er en skuldertask. Men. Det er der lidt vanskeligt. Er noget, så vi ikke må betale. Jeg skal jo svøre. How about you? Mom, hey. Nu slår det så det. Det er ikke så godt. Martin han slår. Og nu ser du lidt. Au. Så læg den endnu en. Martin siger hej. Hej. Kan du slå Louise? Hej Louise. Fik du lidt film? Ja, det tror jeg. Hvor var det her film så? Nej, nu ser jeg på dig. Farvel. Se mig. Altså, jeg skal lige ind her. Se Louise, der var her.
Vi ser selv og læser lidt tablet. Jeg har været ude på skænden. Altså, hvis vi ser meget nyt, nu skal jeg nok vise. Jeg med en avis derovre. Den er jo sådan, det har været tit. Men hvis I vil se nyt, så går så fint. Louise slår Martin i bilen. Så er det godt. Freja har du ikke andet lavet noget? Det sejler forbi dig ikke med det søge mig. Skal du filme ham så, Freja? Ja. Nej, mit Hvad? Den er altså i orden, den bil der. Og så smil meget og sig, at du hedder Louise. Martin, sig, at du hedder Martin. Jeg hedder Louise. Nej, du hedder Martin. Nej, han er ikke tid. Louise først. Det er morfar. Og det er mormor igen. Og taler om det. Hej. Det er jeg. God fæsel. Fæsel. Det er de godt bare. Det er så godt. Altså. Nå, Louise, prøv lige at se Basso. Giver du på Louise? Kan du kigge på hende? Ja, kan du kigge? Godt. Farvel, morfar. Farvel. Hej. Sig farvel, Louise, til Der. Martin. Sig farvel. Martin. Bye. Mamma, sig farvel. Hej. Morfar, sig farvel. Morfar, sig farvel. Farvel. Godt. Hej, Sissel.